Med de mange udformningsmuligheder er snegle en fast del af produktionen i mange brancher, og det naturlige valg, når der skal roteres, grupperes, separeres og meget andet. Med vores store erfaring er vi i stand til at producere snegle til et hvert emne og formål. Dette er en stopsnegl, der starter med at modtage glassene samlet på transportøren. Det første sneglen gør er at separere glassene. Derefter bliver de stoppet et ad gangen. Det kunne være for at fylde, stemple eller andet, der kræver, at emnet står stille. Efter stoppet sendes emnet videre i sneglen. I dette tilfælde samles glassene igen, inden de kører videre på transportøren. Man kunne også vælge at justere separationen til en given afstand, hvis der er behov for det i den efterfølgende håndtering. Mulighederne er mange. Denne form for stop er meget skånsom imod emnet, og man undgår slag og hårde skub. Løsningen er også meget pladsbesparende og nem at udskifte, hvis der skulle opstå et andet behov i produktionen. Vores snegle er altid produceret af det materiale, der egner sig bedst til formålet. Det kunne være et behov for ekstra stor slidstyrke eller et materiale, der er fødevaregodkendt. Hos Rolf Schmidt Industriplast har vi stor viden og erfaring med produktionen af snegle. Det kombineret med vores avancerede produktionslinje og markedsledende software gør os til den bedste samarbejdspartner, når det gælder både simple samt meget avancerede snegle til et hvert formål. Se meget mere om alle mulighederne med snegle på rsip.com.